Københavns Kommune truer med en retssag på grund af denne plakat. Men ikke denne. Hvorfor truer Københavns Kommune med en retssag på grund af denne plakat? Men ikke denne plakat. Og hvorfor truer Københavns Kommune med en retssag på grund af denne plakat? Men ikke denne plakat. Denne plakat er årsag til, at Københavns Kommune truer med en retssag på grund af denne plakat. Men ikke denne plakat. Københavns Kommune truer med en retssag på grund af denne plakat. Men ikke denne. Og hvorfor fører Københavns Kommune nu snart en retssag imod eller på grund af denne plakat? Og ikke denne plakat. Truer Københavns Kommune med en retssag på grund af denne plakat? Og hvorfor truer Københavns Kommune ikke med en retssag på grund af denne plakat?